Og lad os tage fat for i dag. Vi snakkede om stabilitet i sidste uge, og det handlede om homogene ligninger. Så lad os lige starte med at skrive det op, hvad det var, det handlede om. Så vi sagde, at et homogent system og det vil altså sige, at et differentiale ligningssystem er formen den afledte af den ubekendte vektor lige med en matrix, hvor vi så ganger den på vores vektor. Et system af den type er asymptotisk stabilt. Hvis, og den betingelse, vi skulle have opfyldt, var, at enhver løsning til systemet går mod 0, når t går mod uendelig. Så vi kigger på x og t, og den skal altså opfylde, at x af t går mod 0 for t gående mod uendelig. Og vi ved jo, at løsningerne basalt set er givet som nogle eksponentiale funktioner, hørende til de egenværdier, vi har, gange de tilhørende egen vektorer. Og det vil sige, det om løsningen går mod 0 eller ej, det styres af de egenværdier, vi har, fordi det er dem, der står op i eksponenten i eksponentiale funktionerne. Så ved at skrive ned, hvad det betød, så nåede vi frem til en sætning. Som siger, at det her, det er opfyldt, altså vores system er asymptotisk stabilt. Det gælder, hvis og kun hvis enhver egenværdi har negativ realdel. Lad os lige diskutere det en lille smule mere. Egenværdierne. Hvordan er det nu, vi finder dem? Dem finder vi jo som løsninger til karakterligningen. Så det er altså løsninger til den ligning, der hedder, at determinanten til a minus lambda gang i skal være lige med 0. Så den ligning, vi kigger på, det er altså matrixligningen, der står her, hvor vi stiller vores a op som en stor matrix, og så trækker vi lambdaerne fra i diagonalen og regner determinanten ud af det. Og I ved jo godt, at det, der kommer ud af det, det er jo et n-degrads-polynomium i lambda. Så hvis vi har en n kryds n matrix og regner den her determinant ud, så bliver det et n-degrads-polynomium i lambda. Og det vil sige, det vi faktisk undersøger, det er rødderne til et n-degrads-polynomium. Og vi er interesseret i, at rødderne til n-degrads-polynomiet har negativ realdel. Og der er det så lige præcis, at de her Ruth-Hurwitz-kriterier kommer ind, fordi de siger, lad os kigge på et n-degrads-polynomium, så gælder der, at rødderne har negativ realdel, hvis og kun hvis, og så kommer alle de her betingelser, som I arbejdede med allerede i sidste uge. Så altså, her, det er lige præcis der, hvor I så i praksis, så kan I altså undgå at regne alle egenværdierne ud, fordi I kan gå hen og referere til Ruth-Hurwitz direkte. Og så spørger jeg sikkert jer selv, hvorfor er det så en fidus at bruge Ruth-Hurwitz? Fordi mange af de opgaver, I har regnet ved øvelserne, det er jo netop noget med 2 kryds 2 systemer, hvor I så bare får et andengradspolynomium, hvor I skal finde rødderne. Og det har jo en færdig formel, hvor I direkte kan skrive op, I ved den her med ax i anden plus bx plus c lige med 0. Det er en færdig formel, I ved, hvordan løsningerne ser ud til den ligning. Det vil sige, for tilfælde med 2 ligninger, der kan I bare bruge den formel. Der er der egentlig ikke nogen grund til at bruge Ruth-Hurwitz. Men problemet er, at når I går op til højere ordens ligninger, når I går op til 4., 5. og 6. osv. polynomius ligninger, så kan I ikke bare skrive en løsning ned.
Det vil sige, i det øjeblik, hvor I har nogle konkrete tal, kan I gå ind og tænde for Mabel, og I kan få Mabel til at spytte nogle værdier ud. Men I har ikke en formel, I kan sætte ind i, der siger, rødderne ser sådan og sådan ud. Det har I altså kun for to, altså for andenordensligningen. Og det vil sige, for højreordensligninger, der er det rigtig nyttigt at have de her Hutt-Hurwitz. Og så kan I så igen sige, jamen hvorfor, hvis vi nu har en ligning af syvende orden, hvorfor bruger vi så ikke bare Mabel til at finde regnværdierne? Fordi vi får nogle gode værdier for Mabel. Vi kan sagtens se, om realdelen har negativt for, altså om der er negativ realdel, eller hvad der er. Så grunden til det er, at tit, så er der jo nogle ligninger, hvor der optræder nogle parametre. Der er en eller anden ubekendt, som indgår i jeres endeordensligning, som I gerne vil bestemme. Og i det tilfælde kan I jo ikke bare bruge Mabel til at finde, hvordan regnværdierne ser ud. Og så er det vigtigt at have Hurwitz, fordi dem kan I nemlig anvende, selv hvis der indgår nogle parametre. Så det er derfor, at den er så vigtig, og det er derfor, at jeg starter med at tale om det igen her. Så det runder lidt af, hvad det er, vi lavede sidst. Det, vi så skal tage fat på nu, er de inhomogene systemer. Så det inhomogene system, det hedder så, at den vektor, vi kigger på, er lige med matricen A, X af T, og så kommer der så en påvirkning U af T. Og for ligninger af den her type, der ved vi jo, at når vi kommer med forskellige begyndelsesbetingelser, så får vi jo så forskellige løsninger ud til vores ligning. Så hver eneste gang, vi kommer med en begyndelsesbetingelse, så findes der præcis en løsning, der tilfredsstiller den begyndelsesbetingelse. Men når vi så kommer med nogle forskellige begyndelsesbetingelser, så får vi så forskellige løsninger ud til vores system. Patrick? Jo, tak skal du have. Den skal selvfølgelig på, som den plejer. Ja. Det er faktisk et problem i praksis. Så hvis vi nu går ind og kigger på igen det her tilfælde med kemi, hvor man blander nogle stoffer sammen, så bliver koncentrationerne af stofferne, de bliver valgt på en måde, så man får en bestemt effekt ud. Så kan det jo ikke nytte noget, at når man så kommer til at lave nogle afrundingsfejl, det vil sige, i stedet for at putte 5 gram af et eller andet stof i, så putter man 5,1 gram i. Det kan jo ikke nytte, at en lille ændring i begyndelsesbetingelserne får systemet til at opføre sig helt anderledes. Og det, I kommer til at gøre ved projektet i dag, er at regne på et matematisk eksempel, hvor I ser, at en lille bitte ændring af en begyndelsesbetingelse faktisk kan få løsningen til at opføre sig helt anderledes, end den lærte skulle. Og det er klart, det dur ikke i praksis, hvis man har en differential ligning, hvor en lille bitte ændring i en begyndelsesbetingelse bevirker, at løsningen opfører sig fundamentalt anderledes. Så altså i den opgave, I kommer til at regne med, hvis man gør det med den begyndelsesbetingelse, der er, så får man en løsning, der går mod 0, som den skal. Og hvis man kommer til at lave en lille bitte ændring, så får man i stedet for en løsning, der går mod uendelig. Altså en helt anderledes opførsel. Det er man nødt til at undgå. Så det skal man altså betragte, når man kigger på ligninger af den her type. Så det, man vil undgå... Og det må vi hellere sætte to streger under, fordi det er meget vigtigt. Det, vi gerne vil undgå, er, at små ændringer i begyndelsesbetingelserne giver løsninger, der opfører sig vidt forskelligt. Nu siger jeg det sådan lidt, for ikke at bruge hele tavlen på teksten, så skriver jeg det en lille smule kortere. Giver vidt forskellige løsninger. Så det, jeg mener, er, at vi vil undgå, at man får nogle løsninger, der opfører sig vidt forskelligt. Så vi skal have en definition, der forklarer, hvad det her det skal betyde. Og det er så den, der kommer her. Og umiddelbart er det en lille smule kritisk, det der foregår i definitionen. Fordi det, vi vil gøre, er at definere, hvad det vil sige, at et system af den her type er asymptotisk stabilt. Og det vil sige, så sidder I selvfølgelig og bliver bekymret, fordi så har vi her noget, der hedder asymptotisk stabilitet. Herover har vi også noget, der hedder asymptotisk stabilitet. Så skal man til at holde dem ud fra hinanden. Men der kommer altså en sætning til sidst i dag, der fortæller, at der er en grund til, at de hedder det samme. Og det er, at vi i begge tilfælde lander med præcis den betingelse, der står her. Så det ender med faktisk at være præcis det samme asymptotisk stabilitetsbegreb, og det vil sige, ligegyldigt hvad for en opgave i form af asymptotisk stabilitet, så ender det faktisk med, at det er den her sætning, I skal ind og bruge. Men lad os skrive det op. Så definitionen siger, at det inhomogene system
Det siges altså at være asymptotisk stabilt. Hvis, og den betingelse, jeg vil skrive op, skal have noget at gøre med, hvad det er for nogle ur, vi kigger på. Så betingelsen, jeg skriver op, den skal gælde, uanset hvad for et valg af u, vi foretager os. Så det, der skal gælde, er, at hvis der for et hvert valg af vores påvirkning u, så inden jeg skriver definitionen færdig, så lad os lige kigge på, hvad er det, vi gerne vil have. Vi vil gerne have, at små ændringer i begyndelsesbetingelserne, de må ikke give nogle løsninger, der opfører sig vidt forskelligt. Nu ved vi godt, hvis vi tager to forskellige begyndelsesbetingelser, så starter de løsninger, vi har med at gøre, de starter to forskellige steder. Fordi de starter de steder, der svarer til begyndelsesbetingelserne. Men det, der så skal gælde, er, at efterhånden som tiden går, så skal de komme til at ligne hinanden mere og mere. Og måden, vi vil formulere det på, er, at når vi tager to løsninger, x1 og x2, hørende til den her påvirkning u, så skal der gælde, at forskellen mellem de to løsninger, altså x1 af t minus x2 af t, den skal gå med 0, når t går mod uendelig. Kan I se det? Hvis jeg skriver op, at to vilkårlige løsninger, der starter to forskellige steder, og så kigger vi på forskellen, vi kigger på x1 af t minus x2 af t, og vi kræver, at den simpelthen går mod 0, når t går mod uendelig. Det betyder, at efterhånden som tiden går, så kommer de to løsninger til at ligne hinanden mere og mere, fordi forskellen mellem dem går mod 0. Og det er lige præcis det, vi vil skrive op her. Så altså, hvis der for et hvert valg af påvirkning u gælder, at to vilkårlige løsninger, som altså så hedder x1 af t og x2 af t, de skal opfylde, at x1 af t minus x2 af t går mod 0, når t går mod uendelig. Så det, der står her konkret i tilfældet fra kemi for eksempel, det er, at om I kommer til at hælde 5 gram i af det her stof, eller I kommer til at hælde 5,1 gram i, I får to systemer, der starter med at se forskelligt ud, fordi I jo altså har hældt forskellige koncentrationer i, men efterhånden som tiden går, så vil systemerne så opføre sig mere og mere på samme måde, fordi forskellen mellem det, der kommer ud af det, går altså mod 0, efterhånden som tiden går mod uendelig. Så den her definition, den formulerer i ord præcis det, vi er interesseret i, altså uafhængigheden af begyndelsesværdierne. Det, der så er den gode nyhed, er, at den her form for asymptotisk stabilitet, den er præcis den samme, som den, vi har for det homogene. Så det, der gælder, og det er så den store sætning, vi skal have i dag, sætningen siger, at det, at det inhomogene system, så lad mig lige sige det, det inhomogene system, det, at det system er asymptotisk stabilt, det gælder hvis og kun hvis 2,41, altså den vi havde allerede herop, det vil sige det homogene system, så det vil sige, vi har indført et nyt begreb, men når I så går over til øvelserne, så mærker I ikke noget til det, fordi I går hen og gør præcis det samme, som det vi gjorde i sidste uge. Så det er en meget vigtig sætning, så lad os bevise den. Så igen, så står der jo altså et ensbetydende tegn, vi skal bevise. Og nogle gange kan vi bevise det på én gang, og nogle gange er vi nødt til at tage det en implikation ad gangen. Og her så er det to forskellige argumenter, vi skal have for henvis at komme fra det ene til det andet, og fra det andet tilbage til det første. Så vi er nødt til at dele vores udsagn op i to. Så lad os kigge på den først. Så det betyder,
Vi har altså den antagelse, at 251 er asymptotisk stabilt, så lad os skrive det op. Og hvad er det så, vi skal vise? Så skal vi vise, at så følger det, at 241 er asymptotisk stabilt. Og når vi stiller op på den måde, så ligger det jo faktisk også i strukturen, hvad det er, vi skal gøre. Hvis I tænker på, det ser godt nok meget omstændigt ud, sådan som jeg stiller det op med hele tiden at skrive antagelse og hvad er det, vi vil vise. Men hvis I følger den struktur, der ligger i det, så bliver det faktisk nemmere for jer at finde ud af, hvordan I skal bevise tingene. Fordi her står vores antagelse, og her står det, vi gerne vil vise. Og hvordan kan vi vise, at det her er opfyldt? Det er der kun én måde, vi kan gøre på, og det er at referere til, hvad definitionen siger. Så at 241 er asymptotisk stabil, det betyder, at vi skal hive fat i en vilkårlig løsning til det homogene system, og så vise, at den går mod 0, når t går mod uendelig. Så definitionen og den opstilling her fortæller os, hvor det er, vi skal gribe fat. Der er kun én ting at gøre, og det er altså at hive fat i en løsning til den homogene ligning. Så kommer der et tidspunkt, hvor man skal have en god idé, og det er så nu, at det foregår. Fordi det, vi så skal bruge, er jo så, at 251 er asymptotisk stabilt. Og 251, den er jo formuleret på en anden måde. 251, hvis I kigger på den, der siger den jo, definitionen den er heroppe, og den siger, at man skal have fat i to løsninger, x1 og x2. Fordi det er det, definitionen udtaler sig om. Her har vi kun fat i én løsning, men vi kunne starte med at kalde den, vi har fundet, i stedet for at kalde den x1 af t, eller x af t, så kunne vi så kalde den x1 af t. Og det ser selvfølgelig lidt pjattet ud, fordi nu bruger jeg så det samme, den samme funktion med to forskellige navne. Men grunden til at gøre det, er at vi faktisk kan opskrive en anden løsning til den ligning, der står her. Det her, det er jo en homogen ligning. Og vi ved, der er altid en bestemt funktion, vi kan opstille som løsning til den homogene ligning. Og det er nulfunktionen. Nulfunktionen er altid løsning til en homogen ligning. Så det vil sige, at her har vi startet med en vilkårlig løsning. Den kalder vi x1. Men så kan vi kigge på den, der hedder x2. Den er også løsningen. Så er det altså også en løsning til den, der hedder 241. Det vil sige, nu står vi med en løsning, der hedder x1 af t, og vi står med en løsning, der hedder x2 af t. De er jo altså så begge to løsninger til den her ligning. Men det, definitionen herop faktisk udtaler sig om, det er jo at skulle have to løsninger til den ligning, der står herop. Men den ligning, der står herop, hvis vi foretager det valg, der hedder u lige med 0, så er det jo lige præcis den ligning, der står her. Det vil sige, nu står vi med to løsninger til den ligning her. Og når vi står med to løsninger, så har vi så den konklusion, der står her. Så det vil sige, ifølge definitionen, ifølge definitionen 2, 4, 4, hvor vi altså så foretager det valg, der hedder, at u af t, den sætter vi til 0. Så gælder der, at x1 af t minus x2 af t, den går med 0 for t gående mod uendelig. Det er præcis det, der står her. Men når vi så kigger på, hvordan vores løsninger ser ud, så kan vi se, at x1 af t, det
Det er lige præcis den, der var vores givende, x af t. X stor t, den er 0, så det vil sige, det der står her, hvis vi indsætter, så står der her, den hedder x af t, og x stor t hedder 0, det vil sige, så står der, at x af t går med 0 for t gående mod uendelig. Så det vil sige, det vi har gjort, er at sige, skal lige pege det rigtige sted, vi har startet med en vilkårlig løsning, x af t, til den homogene ligning, og så har vi så vist, at den går med 0, når t går mod uendelig. Og hvis vi så går hen og refererer til det, der står her, så betyder det, at vi lige præcis har vist, at vores homogene system er asymptotisk stabilt. Så det var den ene vej. Så skal vi så gå den anden vej. Og lad os skrive det op, lige så omhyggeligt. Så skal vi så antage, at det homogene system er asymptotisk stabilt. Og det, vi så skal vise, det er så, at det inhomogene system 251, at det også er asymptotisk stabilt. Og igen, hvis I går ind og læser definitionen, så fortæller den os præcis, hvad vi skal gøre. Fordi definitionen, den siger jo, at det inhomogene system, det er asymptotisk stabilt. Det betyder, at to vilkårlige påvirkninger, eller to vilkårlige løsninger, x1 og x2, de opfylder det, der står her. Det vil sige, for at bevise det, så er der kun én ting at gøre, og det er at hive fat i to vilkårlige løsninger, x1 og x2. Og så skal vi så på en eller anden måde grave et homogent system frem for det, fordi det vi ved noget om, det er udelukkende. Det er, altså vi skal konkludere, at det homogene system er asymptotisk stabilt, så vi skal på en eller anden måde grave et homogent system ud af det, vi har lavet her. Så igen, på et eller andet tidspunkt skal man få en god idé, men inden man får den gode idé, så er der kun én ting at gøre, og det er at skrive ned, hvad vi har. Så her står, at vi har løsninger til 251. Hvad betyder det, at det er løsninger? Ja, det betyder jo så, at hvis vi tager den ene funktion og differentierer, så er det lige med a x1 af t plus u af t. Og der står, at x2 mærke af t er lige med a x2 af t plus u af t. Og så spørger jeg så jer, vi skal på en eller anden måde grave et homogent system frem, og vi skal grave en løsning frem til et homogent system. Hvordan kan vi gøre det ud fra det, der står her? Fordi det er jo det, der er vores opgave. Det er det, beviset skal gå ud på. Så hvordan kan vi få et homogent system ud fra de to udtryk, der står der? Ja, hvad hedder du? Niklas. Niklas, ja. Du kan trække dem fra hinanden, ja. Vi kan trække dem fra hinanden. Så lad os gøre det. Så hvis vi tager det, der står her, og så trækker det her nede fra, så over på vores venstre side, så står der x1 mærke af t minus x2 mærke af t lige med. Og så herover, der går urene jo i hvert fald ud, og så kommer det til at stå ax1 minus ax2. Men a er en matrix, så den er lineær, og det er det samme som a, og så på x1 af t minus x2 af t. Det vil sige, at det, der står her, er jo, at det her det er en løsning til den homogene.
Så vi står med en løsning til den homogene, den der hedder 241. Og hvad var det, vores antagelse var? Den var lige præcis, at 241 er asymptotisk stabilt. Det betyder, at enhver løsning opfylder, at den går mod 0, når tiden går mod uendelig. Nu har vi så den løsning. Den hedder så ikke x og t længere, den hedder så x1 af t minus x2 af t, men det er en løsning til den homogene, og alle løsninger går med 0. Så per definition gælder, at jeg skal lige skubbe tavlen, når jeg har skrevet, x1 af t minus x2 af t går mod 0 for t gående mod uendelig. Så det vil sige, at det vi har gjort, er at tage to vilkårlige løsninger til det inhomogene system, og så har vi vist, at forskellen mellem dem går mod 0, når t går mod uendelig. Og så går vi igen hen og refererer til, hvad definitionen siger. Den siger så, at så er det inhomogene system asymptotisk stabilt. Så har vi faktisk afsluttet beviset for sætningen. Så husk det med altid at få stillet op præcis, hvad er det, I har at starte med, og hvad er det, I gerne vil nå frem til. Det vil altså hjælpe jer til at finde ud af, hvordan I skal formulere beviset, hvad for en vej beviset skal gå. Hvis I nu går ind og læser videre i bogen, så vil I se, at i stabilitetsafsnittet, der er der en eller to sider mere. Og det synes jeg, det skal I læse selv. Så prøv at læse det, der hedder definitionen 246, og så den sætning, der kommer lige bagefter. Så det handler om, nu skriver jeg det lige op på en linje, det handler om noget, der hedder bibostabilitet. Og det står for bounded input, bounded output. Så det betyder, er, at når man kommer med en påvirkning, der er begrænset, så skal man være sikker på, at det, der kommer ud, også er begrænset. Så med andre ord, hvis I kommer med et vindstød til jeres bro, og I ved, at den styrke, altså at vindstød, det kun har en maksimal styrke, så ved I også, at broens udsving højst er altså har en eller anden maksimal størrelse. Det vil sige, at det kan ikke ske, at man kommer med en vindstyrke af en begrænset størrelse, og at broens udsving så altså eksploderer i den forstand, at broen pludselig bryder sammen. Broen den vil kun svinge med op til en vis størrelse. Så det er det, der ligger i bibostabilitet. Og det defineres på lige præcis den måde, jeg siger. Men sætningen fortæller så, at den måde, jeg tjekker det efter på i praksis, er, at begrebet faktisk er ekvivalent med asymptotisk stabilitet. Det vil sige, at det kan godt være, at ordet det ser anderledes ud, og meningen af det er anderledes, men når I så skal gøre det i praksis, så går I igen hen og tjekker asymptotisk stabilitet. Det vil sige, at I går igen hen og tjekker, at enhver egenværdi har negativ realdel. Så det vil sige, at over ved øvelserne, så vil det her stabilitetsbegreb, det vil blive behandlet på præcis samme måde, som de andre, vi har snakket om. Så det er derfor, jeg siger, at I bare kan læse det selv, fordi det er simpelthen ekvivalent med asymptotisk stabilitet. Så på det her sted, så sætter vi faktisk en stor tyk streg i matematik 2. Fordi nu er vi så i øjeblikket færdige med det, vi vil sige om differentialligninger. Og det betyder ikke, at der ikke kommer til at være mere om det i kurset, fordi til sidst, når vi har snakket om uendelige rækker, så vender vi tilbage til differentialligninger og tager alle de metoder, vi har fået fra uendelige rækker og anvender dem på differentialligninger. Så vi kommer tilbage til det igen til sidst. Men det, der vil ske nu, er, at vi vil tage fat på behandlingen af de uendelige rækker. Og for overhovedet at motivere for jer, at det er interessant at kigge på de uendelige rækker, så vil jeg lige sige en lille bitte smule mere om differentialligninger, selvom jeg altså har sat den her streg. Så jeg vil lige tage det, vi har lært med differentialligninger, og så formulere det så vidt, så I kan se, at vi faktisk har brug for et nyt redskab. Så lad os lige vende tilbage til det, vi kalder et system på speciel form. Så det her, det kan I kalde, det er en motivation for uendelige rækker.
Så lad os lige vende tilbage til det system, vi kiggede på i sidste uge. Så det var altså det, der stort set har den form, vi kigger på i dag. Men altså med en påvirkning, der har en speciel form. Den hed nemlig en vektor b, og så gang en påvirkning u af t. Og så havde vi det, der hed en svarligning, som betød, at vi ledte efter y af t, som hed en vektor d gange x af t. Lad os antage, at det her system er asymptotisk stabilt. Det vil sige, at vi antager, at matricen A opfylder den betingelse, vi har stillet op her foran. Så hvad var det lige, det betød, at det var asymptotisk stabilt? Det betød jo, at enhver egenværdi har negativ realdel. Nu vil jeg så komme med nogle tal, der ikke har negativ realdel. Lad os kigge på nogle eksponentialfunktioner. Så de eksponentialfunktioner, vi vil kigge på, det er dem, der svarer til parametre s af formen i gange n, hvor n er et naturligt tal. Ikke bare et naturligt tal, men et helt tal. Altså det vil sige, det kan være 0, plus minus 1, plus minus 2 osv. Så de her tal, de har jo ikke negativ realdel. De her tal, de har realdel 0. Og det vil sige, at de tal, de er ikke rødder i karakterligningen. Og det vil sige, når vi kommer med en påvirkning, som er en eksponentialfunktion med den her parameter, så ved vi, hvordan vi skriver vores løsning ned. Så det vi ved, er, at hvis u af t, den hedder e, og så vælger vi et s, der ser lige præcis sådan her ud, altså i, n, t, så får vi en løsning, der hedder y af t, og den hedder jo generelt h af s gange e i s t, det vil sige, at vores s, det er nu den, der hedder i, n, så det vil sige, at løsningen, den hedder h af i, n, E-I-N-T. Og det kunne jo så også være, for eksempel, at vi kigger på U af T. Det har I også gjort i forbindelse med nogle af opgaverne. En, der så for eksempel hedder 2 E i I T plus 4 E i 4 I T. Nu skriver jeg noget op, der er helt tilfældigt med det. Det er i hvert fald et eksempel på det her. Så får vi en løsning, der hedder Y af T. Og så ifølge superpositionsprincippet, så går vi ind og kigger på en løsning for hver enkelt af eksponentialfunktionerne. Så det, der sker for den første, er, at vi får 2, og så står der h af i, e i i t plus, og den næste, den hedder så 4 h af 4 i, e i i t. Men det kan vi skrive op meget mere abstrakt og meget mere generelt, det der står her. Så hvad sker der, hvis vi nu kigger på en sum af eksponentialfunktioner? Og så noget kan jo helt generelt skrives som u af t lige med, og så tager vi et summetegn af nogle koefficienter, cn, og så e i i n t. Og den sum kan jo for eksempel starte med et eller andet negativt tal, altså for eksempel minus 10, og så op til 10, kunne være et eksempel. Men det er sådan set ligegyldigt, hvad der står her, fordi vi har jo superpositionsprincippet til rådighed igen, og det siger så, at så får vi en løsning, der hedder y af t. Og det vi skal gøre er at gå ind og løse ligningen for enkelt af de påvirkninger, der står her, og så opskrive den tilsvarende løsning. Så det vil sige, vi tager den her og erstatter af den tilhørende løsning. Den her, den bliver altså erstattet af h af i n, og så e i n t. Så altså den, der står her, det er den, der kommer fra den her. Og så ellers, så er det samme, stadig en sum fra minus n op til n. Så alt det, der står her, det indeholder i, hvad vi allerede har gjort. Hvor er det så, vi har brug for de uendelige rækker? Og det vil jeg så allerede nu fortælle jer, hvad den vigtigste sætning er, vi overhovedet kommer til at nå til i matematik 2.
Og nu er det måske lidt brutalt at sige den vigtigste, men det er i hvert fald en af de 2-3 vigtigste sætninger, vi kommer frem til i det her kursus. Så en hovedsætning. I kan næsten høre det på det, at det er ikke noget, der ligger lige om hjørnet. Der går cirka 6 uger, til vi når til den. Og det, den fortæller os, er, hvorfor er det, at de her eksponentialfunktioner, de er så vigtige? Hvorfor er vi så interesseret i specielt de komplekse eksponentialfunktioner? Og forklaringen på det er, at hvis I et eller andet sted i den virkelige verden kommer til at kigge på en vilkårlig periodisk funktion, så kan den faktisk skrives som ikke nødvendigvis en endelig sum, men en uendelig sum af komplekse eksponentialfunktioner. Så uanset hvad for en periodisk funktion, I kommer til at kigge på, så kan den basalt set skrives på den form, som vi har her. Så enhver periodisk funktion, og nu skal vi kommer så til enhver, hvad det helt præcis betyder, men enhver periodisk funktion så uanset hvad for en periodisk funktion man kigger på, så kan den altså skrives som noget svarende til det, vi har stående her, men med en uendelig sum, det vil sige som en sum fra n gående fra minus uendelig til uendelig, cneint. Og så spørger jeg selvfølgelig jer selv, hvordan skal det så forstås, det her med at lave en sum fra minus uendelig til uendelig? Og det skal vi simpelthen kigge på som at lave en grænseovergang. Så vi kigger på de endelige summer, og så lader vi store n gå mod uendelig. Så det her, det skal forstås som, at vi kigger på summen fra minus et eller andet store n til store n af præcis det samme udtryk, cneint. Og så skal vi tage grænseværdien for n gående mod uendelig. Og hvorfor er det så, at det har noget at gøre med differentialligninger? Fordi det her, det siger jo bare, at vi kan tage periodiske funktioner og skrive på den her måde. Sammenhængen til differentialligninger, den foregår lige præcis her. Fordi det, vi jo netop har lavet i de sidste par uger, er at få vist, at når vi kigger på et UAT, der er en endelig sum af komplekse eksponentialfunktioner, så har vi en løsning, der ser ud på den her form. Og det viser sig, at præcis det samme princip, det gælder også for de uendelige summer. Så det vil sige, at superpositionsprincippet, som vi har gennemgået her, det virker altså også for de uendelige summer. Så vi får altså en løsning til vores differentialligningssystem. Så den løsning, vi får fat i, den kan altså så skrive som y af t lige med, og så skal vi gøre præcis det samme igen. Vi skal skrive summe fra minus uendelig til uendelig, og så står der cn, og så går vi ind og erstatter eint med h a i n e i n t. Så det vil sige, når vi har taget skridtet over de uendelige rækker, så er det ikke længere, at vi bare kan løse vores differentialligninger, når påvirkerne er komplekse eksponentialfunktioner. Men det vi kan gøre er at sige, kom med en vilkårlig periodisk påvirkning, så kan vi fortælle, hvordan løsningen kommer til at se ud. Så det er derfor, at det, vi har lavet her med eksponentialfunktioner, at det er så vigtigt. Så hvad for nogle periodiske funktioner kunne man tænke sig at kigge på? Det er jo klart, I har ikke så mange periodiske funktioner, som vi har skrevet op i funktionsudtryk. Men hvis I nu forestiller jer, hvis I nu havde været elektrofolk, så er der en bestemt periodisk påvirkning, som vi vil komme til at kigge på hele tiden. Og det er sådan en, som stiger jævnt op til en bestemt styrke, og så falder den jævnt ned igen, og så stiger den, og så falder den jævnt en funktion af den her type. Og der kan I se, det er jo netop en periodisk funktion. Den stiger op, falder ned efter præcis det samme mønster. Så det vil sige, den her funktion kan jo ikke på nogen måde skrives som en endelig sum af cosinus og sinus, eller som komplekse eksponentialfunktioner, men den kan faktisk skrives som en uendelig sum
er komplekse eksponentialfunktioner. Og det vil sige, at hvis man har en påvirkning, der ser sådan her ud, så kan man med det samme skrive en løsning op på den form, der står hernede. Så det er altså, hvad vi kommer til om cirka 6 uger. Og inden vi gør det, så skal vi altså have indført de uendelige rækker. Og inden vi gør det, så er der to hjælperesultater. To små områder, som vi lige skal have på plads, altså inden vi overhovedet får defineret de uendelige rækker. Og det ene af dem vil jeg godt lige i hvert fald have defineret for jer inden pausen, og have sat jer i stand til også at regne med det. Så vi har brug for... To hjælpeområder, hjælpeemner. Og grunden til, at jeg er optimistisk og siger, at vi kan godt nå lige at indføre det ene inden pausen, er, at det første af dem, det ligger meget, meget nært op af noget af det, som jeg allerede har lært på Matematik 1. Og faktisk, så var det en del af Matematik 1 pensum indtil for 2 år siden, eller noget af den stil. Så det er det, der hedder uendelige integraler. Det er det første af dem. Så det nye ord er altså uendelige integraler. Og det, der ligger i det, er, at vi gerne vil definere, hvad betyder det at integrere en funktion fra for eksempel 1, og så ikke bare op til et fast tal, men at gå fra 1 og så op til uendelig. Så det, vi gerne vil definere, er, hvad er integralet fra 1 til uendelig af en funktion f af x dx. Og lad os lige få det stillet op i en definition, og så lige regne ud, hvordan man tjekker det i praksis. Så definitionen, den svarer til, hvad I nok intuitivt vil tænke. At integrere fra 1 op til uendelig, det betyder, at man integrerer op til et fast endeligt tal, og så går man bare højere og højere op, og så ser man, hvad giver det i grænsen. Så det er præcis den måde, vi vil definere det på. Så vi vil kigge på integralet fra 1 op til t f af x dx, og hvis den størrelse har en grænseværdi, når vi lader t gå med uendelig, så siger vi, at integralet fra 1 til uendelig er konvergent. Og vi vil så også gerne skrive en værdi ned for integralet. Så det vi gør er at sige, at integralet fra 1 til uendelig, f af x dx, måden vi definerer det på, er, at det skal netop være den grænseværdi, vi får. Grænseværdien for t gående mod uendelig er integralet fra 1 op til t, f af x dx. Og hvis det ikke er tilfældet, så siger vi, at integralet er divergent. Nu ved jeg godt, at min taletid er udløbet. Men alligevel, vi tager lige et lille kort eksempel, så vi gør det i praksis. Så kan vi gå videre med noget andet efter pausen. Så jeg tager et lille eksempel, der ikke er i bogen. Lad os prøve at kigge på den funktion, der hedder f af x lige med 1 divideret med x. Så ifølge definitionen, så skal vi altså prøve at regne på integralet fra 1 op til t, og så skal vi se, hvad sker der med det, når vi lader t gå mod uendelig. Så lad os regne på integralet fra 1 til t af 1 divideret med x, dx. Og det integral, det kender I jo. Integralet af 1 divideret med x er det samme som ln til t. Og I ved også godt, hvordan ln til t går. Når t går mod uendelig, så går ln til t mod uendelig. Så det går altså mod uendelig for t
t gående mod uendeligt. Så det betyder, at det her integral, det har altså ikke nogen grænseværdi, når t går mod uendeligt. Fordi det går bare mod uendeligt. Det betyder altså så, at vores integral er divergent. Så det vil sige, integral fra 1 til uendeligt, 1 divideret med x, det x, det er altså divergent. Nu kan I se, nu indsætter jeg et lille diskret et-tal herop, og det er fordi, jeg vil godt lige modificere eksemplet en lille smule. Nu taler vi om det med begyndelsesbetingelser, hvad der sker, når man laver en lille bitte smule om på noget. Så lad os prøve at lave en lille bitte smule om her, og vi siger ikke længere 1 divideret med x. 1 divideret med x, det er jo det samme som 1 divideret med x opløftet i første. Så hvis jeg bare havde skrevet i første her, så havde det været det eksempel, vi lige regnede på. Men nu vil jeg i stedet for skrive x opløftet i 1,01. Altså, jeg laver en lille bitte ændring. Bare lægger en lille bitte smule til vores et-tal. Hvad sker der så med vores regning? Så får vi så integral fra 1 til t f af x dx. Det er så integral af 1 divideret med x opløftet i 1,01 dx, og stadigvæk fra 1 op til t. Og nu ved jeg ikke, hvad for en formel I har inde i hovedet for, hvordan man integrerer noget i den her stil. Det, jeg altid tænker på selv, er at lave det om til noget i formen integral af x i n'te. Fordi integral af x i n'te, det er det samme som 1 divideret med n plus 1 gange x opløftet i n plus 1. Så det vil sige, at jeg vil lave det her om til x opløftet i minus 1,01 dx. Fordi så kan vi bruge den formel, der siger, at integralet, så altså det der, det tænker jeg på, som integralet af x i n'te. Så det her har den stamfunktion, der hedder 1 divideret med, og så bliver det 1 minus 1,01 gange x opløftet i 1 minus 1,01. Så det vil sige, det der står her, det er altså bare 1 divideret med n plus 1 x i n plus første. Altså det vil sige den formel, som I kender. Og så skal vi indsætte grænserne her fra 1 til t. Så hvad giver det? Her, der står nede i nævneren, der står 1 minus 1,01. Det giver minus 0,01, og så 1 divideret med det. Det må give minus 100. Og så inde i parentesen, der står så, at vi tager t og indsætter på x's plads, så står der t opløftet i, minus 0,01. Minus det, vi får ved at indsætte den nedre grænse, og der står så et et-tal opløftet i minus 0,01. Men et et-tal opløftet i et eller andet, det giver stadig et et-tal, så det står sådan her. Der står bare minus 1. Så nu har vi regnet det endelige integral ud. Vi har regnet integral ud fra 1 op til t, og ifølge definitionen skal vi lade t gå mod uendelig og se, hvad der sker. Når t går mod uendelig, vi opløfter det til et negativt tal, det går mod 0. Så det vil sige, at for t går mod uendelig, så forsvinder det første led, og det, der så er tilbage, det er minus 1, og så gange minus 100, det vil sige, at det går mod 100 for t gående mod uendelig. Så nu kunne jeg godt lige bruge en lille linje mere, men hvis I går med til, at jeg skriver en lille smule småt, så kan vi godt lige have det her. Så den konklusion, vi har, konklusionen er jo igen, at vi kigger på integral af 1 divideret med x opløftet til 1,01 fra 1 op til uendelig. Det er x. Vi skulle afgøre, om det er konvergent eller divergent, og det afgøres altså af, om integral fra 1 til t har en grænseværdi eller ej, når t går mod uendelig. Og i det her tilfælde har vi fundet ud af, at det har en grænseværdi, nemlig grænseværdien 100. Så det er integral, der kommer ud her, det er åbenbart konvergent. Så det er konvergent. Og den værdi, vi får ud for integral fra 1 til uendelig, f af x dx, hvis vi kigger på definitionen, så siger den, at det skal præcis være den grænseværdi, vi har regnet os frem til. Det vil sige, at den skal præcis være den værdi 100, der står her. Så det vil sige, at regne med uendelige integraler, det er ikke væsentligt forskelligt fra det, I er vant til. I skal bare lave grænseovergangen for t gående uendelig. Og det, I skal være opmærksom på, når I går over og regner opgaver med, det er, det vil aldrig være nok i det her kursus, at I bare tænder for Mabel og siger, nu regner vi ud, hvad integralet fra 1 op til uendelig er. Det vil I aldrig få fuld kredit for. Så det, I altid skal gøre, altså I må gerne bruge Mabel, men det, I altid skal gøre, er at bruge definitionen. Det vil sige, I må godt bruge Mabel til at regne ud, hvad er det endelige integral. Men så skal I bagefter i en separat udregning finde ud af, hvad sker der så, når I undersøger grænseværdien. Så I regner integralet ud fra 1 op til t,
med Mabel, hvis I har lyst til det, og så lader I te gå med uendelig og se, om der er en grænseværdi eller ej. Men I må aldrig bare svare på et spørgsmål af den der type ved at taste ind i Mabel, integral fra 1 til uendelig, og så se, hvad talværdien er. I skal altid skrive det op, så man kan se, at I har forstået den definition af konvergens, der ligger i det. Så husk det, og hvis det er uklart det, jeg har sagt, så spørg mig over ved øvelserne, når jeg kommer rundt i dag. Jeg har talt for meget, jeg ved det godt, det må I undskylde. Men lad os tage vores pause nu, så lad os sige, at vi mødes 5 minutter over 9 igen.